skal vi lade være med at gå i begravelse, har en tendens til trombose. Prøv at se hende, hun ligner en gravhund på den måde med de korte ben og tunge hænger. Nå, jeg kan lige se at bruge tiden på at flytte. Jeg henter nogle popcorn. Hvorfor kommer der ikke en ambulance? Jeg er så sikker på, at hun skal ligge på ryggen. Nej, jeg tror også, hun skal ligge på maven. Nøj, de her varme popcorn, de gør nok gode. Hun har lige rakt sig op og sagt en mærkelig lyd. Og så bare lagt sig ned igen. Hende vil jeg nøde behandle. Jeg tror, jeg holder mig så dyr. Jeg kan lige så godt udnytte tiden, når det er fornuftigt. Hvordan kan du koncentrere dig med 100 mennesker omkring dig? Og så endda også, når der ligger en syg kvinde lige foran os, og de spiller soundtrack på en stjernekrigsfilm. Nu, så det jeg lærer mig så at koncentrere sig. En gang har jeg slået græsset, mens jeg har læst en bog på under en time. Hvordan så græspengene ud efter? Du skal ikke tro på alt, hvad jeg siger. Kom damer, nu går vi altså hen til den forlystelsespark. Skal vi ikke også gå? Nej, altså, jeg glæder mig rigtig meget til at se den med film. Især med dig. Men vi har ikke været i kaffe helt over nu. Nå, prøv lige at se her. Den her geds indvold. Åh, jeg har aldrig set noget så behageligt før. Hey, du skal sætte noget varmt blod. Ej, stop. Det der gør altså overhovedet ikke nogen gavn. Ambulancen kommer sikkert lige om lidt. Tror du ikke, der er sket en fejl? Der er altså gået usandsynlig lang tid med at vente nu. Jeg vil altså gå ud og gøre opmærksom. Det kan du godt gøre. Kan I lige sige et med til mig? Hallo, undskyld. Mange har altså en ambulance til sal 1. Det ved jeg godt. Det er altså uholdbart. Det er da smart, der er. Ej, undskyld, du er altså til at afbryde den her telefon her. Vi har brug for, at de syge kvinder falder op og får hjælp. Jeg er så også virkelig brug for det. Hvad tænker man på dig? Nej. Lad os tænke på noget her i rummet, og så skal du gælde, hvad det er. Det er altså ikke en rigtig humør til sådan nogle slags værre. Det var da en skam. Jeg vil ellers tænke på det popcorn, der sidder i hår. Det vil jeg ellers aldrig hjem. Jeg beslutter mig for at gå hjem. Jeg vil ikke engang noget andet sted hen med min ven. Ikke på noget værtshus. Ikke i nogen anden biograf. Jeg sidder og forestiller mig, at jeg siger det til ham, at jeg går hjem nu. Han vil sige, at vi vel lige kan drikke en øl og tale om det. At han har glædet sig til denne aften, så vil jeg svare. Så hvad tror han, jeg har med aftenen allerede gået i stykker? Gået i stykker, vil jeg sige. Gået i stykker. Han vil sidde og tænke over ordene, imens jeg rejser mig og går. Under alle omstændigheder vil jeg have brugt sygdom som en undskyldning. Hovedpine eller kvalme. Men det passer mig ligesom ikke. Nej. Hov, du glemte ikke jer. Ej, nu kan de altså godt slukke den musik for gangen med en film. Ja, så skal jeg altså se den film nu. Haha, jeg fandt det her. Du skal altså lægge mærke til lydsporet. Det er helt formidabelt. Jeg forestiller mig den cola, han har drukket. At den er inde i hans krop, skulpende og mørk. En halv time inde i filmen hører jeg noget, der minder om en ambulance.